lov til at jagte lidt. Godt fuldt med. Sådan der. Godt spillet. Med Kalle, kom! Godt. Sådan, Ballo. Så. Kom, løbe! Hele vejen, Kalle! Godt skal. Ej, hvor der skal. Rolig! Ja. Fedt, man også nogle dygtige målmænd, de har dernede. Kalle, vi skal hjem. Hele vejen, Kalle, kom! Flot, Kom, Nathan! Kom bare, Kalle, kom, Kalle! Ja, på den rigtige side, Kalle. Rigtig side, Kalle. Sådan der, yes! Ej, hvor er det flot. Subtil forsvarsspil, mand. Snak sammen. Og bare ned på jorden. Så dyrker en fodboldbane.